Halløj, og velkommen til. I dag der prøver jeg simpelthen at lave introen, før jeg spiller mappet. Fordi at jeg må indrømme, jeg er bange. Jeg er rigtig bange. Det er jeg rigtig dårlig til, når det kommer til Death Funds og sådan ting. Det er når det kommer noget med speed at gøre. Og i dag der har jeg fundet en, der hedder The Flash Death Run. Og der er vist tre, så jeg prøver den ene af dem i dag. Og så hvis det bliver til at se, så kan jeg altid prøve de andre. Men det er simpelthen for at øve mig lidt i det der med, at når der er fart på med de der speedpads, så botter jeg som regel lidt rundt. Så jeg er bange. Jeg er rigtig bange. Men nu prøver vi det. Og forhåbentlig går det bare nogenlunde. Og så kan jeg også bruge mit nye outfit her i dag. Som er lige kommet i iTip-shoppen, hvor jeg brugte kun kønne. Det er faktisk mega fedt skin, det her. Jeg kan virkelig, virkelig godt lide det. It's very nice. Nå, så det prøver vi, og så må vi se, hvordan det går. Jeg har ingen idé, som sagt. Men jeg må håbe på det bedste. Og jeg kan sige, det er også nyt det her. Den måde det står på i Creative Lobby. Det var også i den normale lobby. Det tænker jeg slet ikke over. At den egentlig også lavet om. Det var faktisk meget pænt. Men der er 150 levels, har jeg selv lige fundet ud af. Det bliver interessant. Det er vist bare sådan, man kan sige. Ja, interessant. Det må være det ord, jeg leder efter. Ja. Vi prøver. Men det bliver nok noget, der bliver klippet rigtig meget i. Fordi hvis jeg struggler rigtig meget med det samme level igen og igen og igen, så er det nok ikke lige det sjoveste. Hvad er det heroppe? Er det bare ingenting? Okay. Og jeg tænker lige, at det er godt, det er godt nok ikke nogen forskel, fordi det er escape map. Men jeg tager lige minimappet af, sådan der. Fordi det irriterer mig lidt. Okay. Jeg starter stille og roligt ud, tror jeg. Eller hvad? Okay, det er nice. Og så fortsætter man bare. Okay. Indtil videre, selvfølgelig det er kun level 2. Og jeg har ikke nogle lange levels trods alt. Trods at det kun er lige starten. Okay. Perfekt. Så, og der er sådan med is. Okay, så det er ikke kun speed, det er også is. Jeg er faktisk bedre lige is, end jeg kan lide speed. Oh shit, siger jeg, og... Ja, jeg er død nu. Jeg tror, jeg er død. Ja, jeg er død. Som sagt, så kan jeg bedre lige is. Det skal man ikke tro, men det kan jeg. Ikke ramme væg den her gang. Nej. Jeg skal hoppe. Jeg glemmer at hoppe. Jeg skal hoppe ind på den. Ikke noget i dag. Eller jo, det skal jeg, men det er lige meget. Så hopper vi. Sådan der. Så kan man godt. Der er eat. Og... Bra. Okay, det er faktisk en lang level. Okay. Sådan der. Så... Ja, det er bare normal speed. Okay. Skulle sige, skulle man bait traps, men nej, jeg har simpelthen lige glemt allerede, at man skal bruge speed. Det siger vi ikke sådan nogen. Åh, shit. Jeg fik checkpointet. Tror jeg. Tror jeg fik checkpointet. Fuck. Som sagt, jeg ved ikke, hvad jeg råbte mig ud i, fordi jeg hader det her, og så vælger jeg et level med 150 på. Så det er lidt spændende faktisk. Ui. Jamen, så bare ned på launchpad her. Ej. Men det var ikke svært, men det var fedt. Jeg kan godt lide det, når altså... Man føler sig god, også selvom det er meningen. Okay, så det er bare... Okay. Så når der så anser 150 levels, så er det ikke 150 lange levels. Fordi det her, det er mange levels i sig selv. Level 7. Level 8. Level 9. Og level 10. Okay. Impuls med dem her på. Hvordan fungerer det? Jeg er ikke langt fra. Whee! Perfekt. Okay, det har jeg aldrig prøvet før. Det er faktisk meget skidt. Åh, oh, shit. I'm the best around. I det mindste er det ikke de der døre, som sådan åbner på... Åh, oh, shit. Du er ikke klar på det der. Åh, oh, perfekt. Som åbner sådan, når man er lige ved siden af dem. Jeg kan godt lide, det er dem her døre. De er meget bedre. Men de andre, de kommer nok, kunne jeg forestille mig. Crouch. Okay. Det føles så satisfying at lave det her. Jeg ved ikke hvorfor. Nej. Nej, så stopper jeg op. Hvad laver jeg? Sådan der. Okay, den er ikke færdig nu. Så skal man op af. Yeet. Og... Dropper. Hvad er det med speed at gøre? Okay. Nej, for... Og ned der. Og... Okay, ja, okay, det kan jeg godt. Man kan bare ikke se så... Wow. Man kan bare ikke se så meget. Nej.
Så mange gange er jeg døde. Pis. Oh fuck. Det gør jeg forkert. Det gør jeg forkert. Det gør jeg forkert. Det gør jeg forkert. Nej. Det er speeden, jeg brokker mig over det. Det er dropperne, jeg fucker fuldstændig op. Det er så meget mig, det her. Ja, nej. Jo. Oh fuck. Hvad hvis man går ind i den her? Nå, okay. Wow, det er jo meget nemmere. Hvad er det, jeg laver? Det er jo meget nemmere. Nå, okay. Så er der speed igen. Og crouch, eller hvad? Ja, ja, ja. Og så skal vi løbe over her. Og, ja. Ja, ja, det er ikke så galt. Perfekt, perfekt. Okay, så kommer levelsen sådan igen, hvor det er, at et hop, det er faktisk et level. Bare. Uden checkpoints, skulle jeg sige. Yes! Sådan der. Og så fortsætter den her. Nej! Hvor man lige skal tage kanten der. Ja, ja. Og for, nej, jeg har for langt. Fuck, helvede. Underground. Jump, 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 jump. Move it all around. Du. Okay. Hvordan fungerer det sammen med? Yeet! Og... Okay, perfekt. Okay, det er faktisk, jeg er faktisk glad nok for, at nogle levels stiger sådan her. Fordi jeg frygtede lidt, at... At det var sådan 150 rigtig lange levels. Og det er det ikke, nødvendigvis. Jump. Ja, yeet først. Hej. Kæft, det er god. Og crouch, okay. Hvorfor? Man skal ikke crouch. Eller hvad? Hvorfor skulle man crouch der? Det problem er, at hvis jeg starter forfra, så kan jeg ikke huske... Okay, jeg kan ikke huske ruten. 51. Så er det impuls igen. Jeg vil ikke få hul mere fart på, hvis man har dem her sammen med. Impuls hop, eller er det bare det hele samme? Nej, det er hop. For helvede! Yeet! Nej, jeg hopper for langt igen. Hvad er det, jeg laver? Oh my god. Jeg har allerede taget en tredjedel af mappet. Det er jo progress. Stille og roligt. Og husk at hoppe. Perfekt. Okay. What? Hvordan fungerer det? Ikke sådan. Har jeg tid nok nu? Det har jeg. Okay. Perfekt. Nej. Ja. Alt under kontrol. Og impuls. Shit. Okay, så jeg skal... Ikke sådan. Jeg ramte dækket. Sådan der. Ja. Perfekt. Okay, det er ikke noget med flash at gøre. Det er sådan helt stille og roligt. Så får vi en lille pause. Noget helt stille og roligt hop. Her der skal man huske at base-trappen. Ja. Han troede, han kunne snyde mig. Det kunne han fandme ikke. Jeg er alt for smart til det her. Wow! Controller også har mappemakeren her. Wow! Okay, den er ikke lige til at komme. Det indrømmer jeg gerne. Den her vej. Perfekt! Okay, gør det rigtigt. Jeg gør det rigtigt. Yes, okay, perfekt. Impuls ned igen, så vi skal herover. Den fik jeg meget ud af, den impulskanal. Hold da kæft. Okay, yes. Og jeg skal bare bruge speeden. Okay, jeg tror, jeg sprang en level op, faktisk. Kig direkte op. Jo. Lad mig dreje dig rundt. Så jo. Kode 1. Nej, hvad står der? Der står kode. Hønne? Er det ikke sådan, det står? Det må det være. Alt andet kan ikke passe. For helvede. Vi stopper stille og roligt op. Det er måske dumt, når det er flash deflon, men nu tager vi det lige med. Hvad er det der deroppe så? Hvad er det deroppe? Nå. Okay. Dem hader jeg. Sådan helt generelt også. Og man kunne jo stå op og være sådan, være den type. Men det er jeg ikke. Jeg tager den. 1
okay. Så får man... Man skal ikke have den stille og roligt, at få for meget fart på. Ja. Wow, hvor er dårlig. Hvor er dårlig. Bam. Okay. Så... Watch. Okay, det har jeg aldrig prøvet at på med dem der heller. Okay, man prøver en masse nye ting i det her map til gengæld. Det kan jeg faktisk godt lide. Men det er ikke kun bare at løbe virkelig hurtigt. Også selvom jeg er The Flash. Apropos The Flash. Jeg ved ikke, hvorfor sige det sådan. Men har I egentlig set den serie? Den er på Netflix. Den er faktisk mega god. Sæson 5 er lige sluttet her for en måneds tid siden. Nu går jeg og venter på, at sæson 6 kommer, men der går nok et års tid nu. Det er lidt irriterende, for det er faktisk en rigtig, rigtig god serie. Og... Ja. Okay. Okay, what? Oh, what? Jeg gør det rigtigt. Hvordan tog jeg ikke der? Det forstår jeg ikke helt. Okay. Hvad skal vi have her? Nej, fuck. Her. Ja. Hvorfor skal man have speed på der? Det forstår jeg ikke. Så er det is. Som så lige kunne få det på fødderne på. Rigtig dejligt faktisk. Giv mig is. Du. Hold kæft, der er fart på. Du. Og giv mig da is. Ja, okay. Så man skal bare ikke hoppe ned på den. Okay, perfekt. Og bounce pad, den her vej. Og så fortsætter det. Det var jeg ikke klar på. Nu har jeg nok ikke fart på, til jeg kan klare den her. Så... Og man skal fortsætte igen. Okay, nu ser jeg bare lige, hvad man skal. Jeg ved det. Skal man så hoppe over et eller andet heroppe? Ja, selvfølgelig skal man det. Okay. Og... Går vi her? Yes. Nu er alt under kontrol. Bare jeg beholder det. Og ikke mister det undervej. Så vi Gucci. Og yeet. Okay, perfekt. Det var faktisk perfekt timing. Okay. Hvad skal vi her? Opad. Åh, fuck, det skulle man dukke sig. Det nåede jeg lige. Somehow. Ja. Så skal vi nedad. Ej, det her skin her, det er altså bare lækkert. Det kan jeg virkelig, virkelig godt lide. I really like it. Fuck. Okay, what? Oh shit. First try. What? Hvad fortjener jeg? Wow, okay, wow. Ej, det er lidt kedeligt, det der. Nå. 50 levels tilbage, men mange af dem lige nok på samme levels igen. Hvad skal jeg her? Hernede. Okay. Ja. Oh shit. Yes. Det... Ja. Nej, så kan jeg ikke. Det bliver dem er så dårligt. Det er så åndssvagt, fordi det burde være så nemt. Men dem glider jeg altid af. Heldigvis. Okay, what? Hvad skal jeg nu? Men hvad sker der? Jeg ved ikke, hvad der sker. Okay, skal jeg hoppe her sikkert? Ja, nu er der fart på. Jeg burde mærke at løbe direkte ned på den. Nej. Ikke sådan. 46 døde. Ja. Nej. Oh my god. Det med at finde det sweet spot. Det er det sweet spot. Yes. Ja. Og den sidste her. Det er den sidste. Okay. Bounce pad. Okay. Og... Jeg røg for langt. Lige checkpointet. Ej, fuck. Den der. 112. Kald på politiet. Ej, der skulle jeg næsten hellere sådan en snor rundtur. Skulle jeg blive lavet. Fuck. Det får jeg så lov til igen, kan man sige. Her er det. Whee! Det kan jeg godt. Okay. Og nej, alt for meget fart på igen, for satan. Heat. Okay, man kan også godt høre, at man har lav sendt. Er lav og lav, det er sådan helt fuck. Vi prøver lige at fortsætte, jeg er okay med fart på stadig.
Nej! Ah, nu mister jeg måske lige lidt for meget fart her. Ja, jeg har ramt alle væk, tror jeg. Kan man godt uden? Jeg tror måske, hvis man timer den helt perfekt, så tror jeg godt, man kan. Og husk at hoppe! Burde den være der. Ikke gå væk. Nej! Okay, det føles virkelig buggy, når den sådan går væk undervejs. Den er så lidt tricky den her, for man skal ikke miste alt for meget fart, men man skal stadig have fart på det gik ingen mening, det jeg prøver at sige. Nevermind. Okay, nu har jeg den. Ja, perfekt. What? Altså, han er godt nok irriterende med den der. Men det er han ikke, fordi han har skrevet... Jo, men det er selvfølgelig uheldigt igen. Han har skrevet kønne forkert. Det er, hvad der sker. Jeg har også lavet... Altså, jeg er også god til at lave stavefejl en gang imellem. Jeg kan for eksempel ikke finde ud af at lægge og lå. Som nu fik drillerne rigtig, rigtig meget med altid. Så, altså, sådan har vi jo bare været vores fejl. Han kan ikke finde ud af det kønne. Han stavede sig rigtig, rigtig mærkeligt, men altså, det er også... Sådan er det jo. Jeg skal... Den her vej ikke? Jo. Kan man ikke bare spawne den rigtige vej også? Det kunne også være rigtig lækkert, faktisk. Perfekt. Okay, nu er han blevet doven igen. Igen. Se, nu har jeg lige klaret 10 levels eller sådan noget. Nu har jeg lavet noget sådan noget. What? Okay, det var så... Okay, det var meningen. Jeg tænker, jeg er blevet trollet igen. Det var jeg ikke. Bare over her. Oh shit. Oh shit. 20 levels tilbage. Jeg håber, at de sidste levels, det mindste er rigtige levels. Men jeg også skal hen. Nå, jeg skal bare løbe over her. Ah. Det er det, den her var til. Jeg kunne ikke forstå det. Okay, så det er som et... Okay, yes. Nu er du stress. Hop. Yeet. Nu er der fuld fart på. Åh. Kæft, jeg nailer det lige nu. Crouch. Og jump, okay. Yes. Så, nej, så op til kønne. Han kan ikke finde ud af at stå kønne. Og da chef, jeg har fart på lige nu. Ja, nu er han blevet lidt doven igen, måske. Det var jo sådan noget af de sidste 5 levels, det er virkelig svære. Åh, oh shit. Wow. Sjo. Okay, jeg troede, man ramte det der. Man skal simpelthen lande lige på den, eller hvad? Altså, det kunne jeg godt fortælle. Hvor mange døde har jeg nu? 61. Det er faktisk ret mange. Alligevel, hvis jeg gik ind til der map, for vi ved, at hun vil dø 61 gange på 150 levels, så ville jeg blive glad. Men så er der bare det med, at der er rigtig mange levels, som bare er... Ja. Ikke nogen levels i det hele taget, faktisk. Og så der. Perfekt. Bounce pad. Det er et andet bounce pad, eller hvad? Yes. Okay. Okay. What the bubble? Okay. Lidt rushebanetur. Okay. 149. Han har ikke brugt de der trælsdøre. Det kan jeg godt lide ham på. Dem er jeg virkelig glad for. 150. Okay, så jeg skal... Det er det sidste. Skal herover. Og... Oh shit! Okay, så skal man være præcis. Okay. Nej. Var stille og rolig. Nej, det var så... Jeg prøvede at være så stille og rolig som muligt. Men det var ikke stille og rolig nok. Nej, det er for slet ikke for. Ja. Sådan der. Er der mere end det? Jeg er done. Okay, det var ikke så slemt, som jeg havde regnet med. Men stadigvæk. Altså, det, nu har jeg øvet mig lidt på det. Så det kan være, at næste gang, der er en death form, hvor der er noget med speed. Er det så mere sådan... Rykningsfuld. Er det noget, der hedder det?
Jeg kan tage ud til dansk. Sådan danske, mærkelige danske ord. Jeg tror, det er noget, der hedder. Og hvis der er noget, der hedder det, så er det det ord, jeg vil bruge. Og hvis det ikke er, så lige meget. Nå, men i hvert fald. Hvis I vil se, at jeg vil spille måske de andre af de her maps, eller hvis I bare har nogle andre idéer til maps, så skriv koderne ned i kommentarerne, og lige skriv, hvad mappet går ud på. Eventuelt, om der har lavet det, så kan jeg lige finde ud af, om det er en map, der er værd at prøve. Yes, men indtil næste gang, så ses vi. Og hvor er den emote henne nu? Den er... Jeg kan ikke finde den. Den... Okay, find. Er der! Hej!